God dag og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn, det er Carsten Karpe. Jeg håber, jeres dag, den er i hvert fald bare mindst lige så fantastisk som min. Under opstændigheder, så er jeg tilbage igen. Jeg har jo været væk i et stykke tid, fordi ja, jeg har døjet med en forfærdelig masse computerproblemer. Og det har jo gjort, at jeg ikke har kunnet lave videoer her det sidste stykke tid. Det er blandt andet gået ud over Farming Simulator i et eller andet omfang, og jeg ved faktisk, jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad der er galt. Og jeg tror, det er noget med nogle drivers-agtige ting, som jeg har været i gang med at installere og så videre, så videre. Og det er jo så bare noget værd bøv. Mest af alt fordi, når jeg for eksempel, jeg kan for eksempel godt tænde Farming Simulator, og når vi så tænder op for mit optageprogram, så går Farming Simulator bare i hvid skærm, og jeg kan ikke rigtig komme videre derfra, og jeg tænker, I gider ikke at sidde og se på hvid skærm. Og så har dyreråd været meget dyre. For jeg kan simpelthen ikke, jeg kan ikke helt gennemskue, hvad det er, der går galt. Om det er mit Intel-kort, eller om det er noget andet, noget, som driller mig. Men derfor så skal vi jo stadigvæk have lavet nogle nye videoer, og så tænkte jeg, okay, hvis vi ikke kan spille Farming Simulator, så må vi spille noget andet. Og så håber jeg naturligvis, at I er med på den del. Og derfor så har jeg fundet et spil, der hedder Greedfall. Greedfall er spritnyt. Det er et spil, der er lavet af et lille udviklerhold, som der hedder Spider... Something. De kommer fra Frankrig. Det er et, som sagt, et lille studie. De er cirka 30-40 mand eller sådan noget. De har lavet nogle andre spil, såsom Vampire og andre dele i den. Så det vi kommer til at opleve her, det er et Witcher-lignende spil, som altså med hensyn til missionsopbygninger og ikke monster og mærkelige mennesker og sådan nogle ting, så er måske ikke helt det samme. Altså vi er ikke i samme universitet. Eller ikke universitet, univers hedder det. Men derfor så kan det jo godt gå hen og være sjovt. Jeg er i hvert fald mega, mega hook på det her. Men nok snak, skal vi ikke se at komme i gang med at lave noget fornuftigt. Jeg tænker, at vi tager den på hard mode. Extreme. Der vil være flere fjender, og de vil være mere aggressive, og de vil gøre mere skade. Oplevelsesigt kræver, at du har en god grasp på repose systems, altså at man godt kan finde ud af at bruge sin dodge, så man kan bruge sin repose med hensyn til svær som tekst. Så det tænker jeg, det vil vi rigtig, rigtig gerne. Ja, selvfølgelig når vi lige starter op helt sprit nyt, så er der sikkert noget, der lige skal loades ind. Det beklager jeg selvfølgelig meget, men det må vi lige tage som det er. Sådan er det. Men jeg håber naturligvis, og hvis I rigtig godt kan lide det her, så kan I vise det super nemt med at smide videoen her et like, eller skrive en kommentar nedenunder. Og husk, at hvis I er sprit nyt her til min kanal, så husk at subscribe. Like this? Yes, yes. The chin a tiny bit lower. Gaze a little more to the right. There! Now, hold the pose. Okay, det er noget af et indstillingssystem til, når vi skal lave os en figur. Vi kan vel være, ja, vi kan være en mand eller en kvinde. Jeg tænker, vi skal være en mand. Vi kan også dreje rundt. Jeg håber ikke, at der kommer alt for meget klik med fra min controller. Vi skal finde noget hår, der passer. Okay, det er det i hvert fald noget længere end det, jeg har. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg har for kinden. Modersmærke, der ved noget i hvert fald. Og det der, det er så måske også lige lidt mindre, end hvad jeg rent faktisk har. Jeg skal ikke blive alt for fødebadelagtig. Men vi er jo selvfølgelig et eller andet sted i noget middelalderagtigt et eller andet. Så det kan være... Det ser fint ud. Ansigt. Ah,
Ja, så er vi yndige. Hår. Men har vi ikke lige lavet det? Skal vi så bare skifte imellem de der forskellige frisyrer, vi havde lige før? Det tror jeg. Der er et eller andet med det her hårde noget her, som der er lidt spøjs, men skal nu med det. Hvis jeg vil gå med en frisyr, så vil jeg måske nok gå efter den der physical hair. Ja tak. Ah, knap. Ikke. Ja, der var vi. Det skal være det der. Sådan der, så der har jeg mit skæg, og så min skin color. Ja, hårfarve. Ja, øjenfarve. Jeg har sådan nogle blågrønne øjne. Så det er mest den der farve der. Så tror jeg ikke, der er filer. Hvad skal vi så? Sådan der. Okay. Pick your starting skill according to your playstyle. Tag din starting skill fra, som vil reflektere din spillestil. Der er tre, men man kan godt åbne op for de andre arketyper, mens man arbejder videre. Så der er en warrior, som fokuserer på melee combat. Så det er one-handed heavy weapons og one-handed blades of fire weapons. Recommended attributes are strength and endurance, og recommended talents are craftsmanship and vigor. Okay. Og set an elemental trap, firearms, one-handed blades, agility og accuracy, og science og lockpicking. Og divine magic ring, stasis, one-handed weapon, mental power, willpower, science and intuition. Altså, med min faglige baggrund, så tror jeg faktisk, at vi vil vi går efter noget teknik. Godt. Vi kan prop. Hvad er det her for noget? Det er vores attributes, og vi har en. Og next point, det er level 4. Okay. Strange stand. Øger vores kræfter i melee attacks, og gør, at vi kan putte bedre ethåndsvåben og tohånds blunt weapons. Og der er noget stun, og så er der noget armor damage. Så har vi endurance, det er increase, altså øge maximum liv og balance, og vi kan bære noget tungere armor, og vi får plus 100 points i HP, og vi får noget balance. Increases accuracy eller power for alle hånd eller alle skydevåben og gør, at vi kan have de bedste våben. Så der er plus 10% damage og plus 10% armor damage. Og så har vi agility, som gør, at vi kan increase fuel generation og alt skade gjort i melee combat. Physical damage plus 10 og fuel generation plus 1. Mental power increase power for alle vores det vi kan kaste, ikke? Alle vores trolddomskunstner. Og så får vi yderligere lov til at bære de bedste ringe. Okay, ja. Magic damage plus 10 og Fury Generation plus. Altså jeg vil gå ud fra det der gen, det betyder generation eller generering, altså Fury, hvor hurtigt vores Fury den opvokser. Fury er sådan noget som en Wario eventuelt skulle have. Increases maximum magipoint og spell, hvor lang tid vores spells de varer.
Og så gør det, at vi kan bære de bedste amuletter og necklaces, altså amuletter og halskæder, og plus 10 i magi, og effekten stiger med 1 sekund. Men nu har vi taget teknik, og teknik der var det accuracy agility. Jeg tænker, at vi vil starte med at være gode til at skyde. Og talents. Vælg det talent, som du vil starte med for at progresse, mens at du er på vej ud i verden. Og der har vi en, og vi får det næste ved level 5. Sorry. Reducerer købmændenes priser slightly og improve mine companions combat skills, abilities, slightly increases, øger vores dialogchance, okay, det lyder meget fint. Vigor, det er gør, at vi kan komme igennem besværlige steder og øger vores maksimum armor kapacitet og lader os recover health points og magi uden for combat. Det lyder sådan set faktisk meget fornuftigt. Og craftsman, also basic craftsmans and armor grades, okay. Intuition gather sights, slightly increase the number of ingredients and object obtained through gathering and looting, unlock contextual dialogues, okay. Increase merit discovery, increase, okay. Lockpicking lets you simple locks. Enemy traps are easier to see. All signs allows you to make simple potion, allows you to destroy walls and help for explosive fires. Var det ikke noget med, at de sagde, at signs eller lockpicking? Hvordan er det lige med de andre? Craftsmanship and wicker, og science and intuition. Så science og lockpicking vil være de bedste i forhold til os. Jeg kan også godt lide karisma i forhold til dialogchancer, og den øger ellers bare deropad, og vi får, og tingene bliver billigere og billigere, og vores companions bliver bedre. Det er sådan, at vi kommer til at skal danne et hold med mig, og så to-tre andre stykker, som vi kommer til at møde undervejs. Så det er ikke kun mig, der skal rette rundt og lave alt det her. Det er jo sådan set mega fedt. Vi har også nogle venner, når jeg nu ikke har nogen andre steder. Så har vi to venner, tre venner herinde, måske flere, hvad ved jeg. Det går meget fedt. Jeg tror, at vi tager science. Og så skal vi trykke. Vil du lave den her karakter? Ja, det vil jeg gerne. Just a few more minutes. You have such an incredibly singular face. That's a compliment, my lord, out of my mouth. Your particularity gives character. You're still here? We've nearly finished. Have you any more need of me, Master? You haven't forgotten that we're setting sail today, have you? Of course not. Your cousin is nowhere to be found. I've searched the palace from cellars to attics. Your uncle is beside himself. He was of a mind to paint the town last night. Don't worry, I shall track him down. Make care to your own preparations without wrinkling another frown. We'll meet you on the boat. It's about time your cousin took account of the responsibilities awaiting him. He should go and inform the ambassadors of Telemi and the Bridge Alliance of his departure. Have no fear, Master. I will go and see them in his name. I beg your pardon, but urgent matters call me away. Might we finish all this later? Impossible, my lord! You are leaving with the tide, if what I've been told is correct. I am sorry, sir, truly. I must be going. My lord, please, I beg you! Her Highness! Thank you, cousin, for getting me out of that. Ja, hvem gider ikke, så bliver jeg siddet og bliver taget billeder af, for det er så tusinder.
Okay, for at bevæge os, så kan vi kamera. Yes. Super. Kompas. Og så kan vi se, så skal vi løbe i den retning. Main quest, side quest. Hvad sker der, hvis vi trykker på nogle af de andre kanaler? Pak lige den der væk igen. Point the pointy end goes into the body. Okay, så vi skal den her vej. Oh, sorry. Vi er lige startet, så hvis vi er en lille smule ukontrolleret, så beklager jeg meget. Ja. Oh. Ej, så blev du så skærm. Green blood. Kurt. And so the day has finally come. My royal fledglings are leaving the nest. Accompanied by their most loyal and tenacious master of arms. As loyal as your goal. Oh, enough with the cold mercenary. I know you like us. Still hiding your men in the unsuspecting shadows of the greats of this world, I see. Hey, our blades are the only thing keeping you dainties alive. Ha! Kurt! I'm not in need of your protection. I'm no longer a child, you know. Is that so? Well, let's see. Fight with whoa, honor! Whoa. Technical post. Tactical pause vil gøre, at du pauser spillet, og du kan gøre nogle aktioner. Du vil gøre muligt at komme til spells, skills, potions og shortcut student relation or more about your enemy. Okay, super fedt. Not main attack, secondary attack. Defend yourself. How. Ah, not them. They've got a lot of pull. Skill group 1, 2, 3. Goddammit. Så vi dækker op til flere gange. Så health potions, den vil vi gerne have på den der. Og så vil vi gerne tilbage igen. Han har sådan en stor svær, jeg har bare sådan en lille svær. Yeah.
Vi vandt! Ja da! One might think you had a proper master of arms. The best. You already training for your new post of legate? Don't tire yourself. Flattery'll get you nowhere. But for the fight, you have remembered your basics. Your performance just got you out of a final lesson. Unless you want to go through the paces again before we depart. Yeah, det kan vi godt prøve. I would be up for that. A little last minute training couldn't hurt. In that case, Otto here is going to be your training partner. Go, fight with honor. Okay, hvem er over? Hvem? Firearms. Techniques. Sådan. Og okay, cool nok. Okay. Har vi nogle traps? Det havde vi. Crisis der, som gør, at man får lov til at gøre mere bonusskade, og man får, at ens fjender, de mister deres balance. Mener i hvert fald op, når du angriber og kaster en spil, eller parry, eller fra vores fjender, så vil vores fury level stige, og når at vores meter rammer det første level, vil visuelle effekter være rundt om hænderne på vores karakter. Super! Okay, super! It appears we've brushed up on the basics. It does. And I'd like to be on my way. Det var da meget fedt, at der var lidt ekstra fighting, som vi ikke skulle sidde og finde ud af at lave undervejs. Fint nok, nu skal jeg bare se, om jeg kan huske de der knapkompensationer fremadrettet. Yes, dammit. You know I get by with very little. You're not angry that I'm coming with you, I hope. On the contrary, I'm thrilled that both you and Sir de Corsillon are joining our party. A few friends at your side in unknown territory is a boon. Ah, so the old goat is coming too. And there I was thinking I would die of boredom on the trip. By the way, where is our future governor hiding? I was hoping to put his skills to the test as well. I have no idea. He had plans to celebrate his departure last night and we haven't seen him since. You know Constantine, I should have gone with him, but my heart wasn't in the mood for celebration. The thought of bidding my mother farewell. It is never easy to say goodbye. But you should be going to see her now. She must be waiting for you. I'll meet you in front of the palace. Then we'll go and find Constantine together. Very well. I'll meet you as soon as I've said my goodbyes. Okay, så fik vi i hvert fald testet det her. Hvad sker der, hvis jeg trykker på den der? Så kommer vi herind. Okay, der er også noget, der hedder skills. Fordi vi havde vores attributes, så det var der, vi valgte det der skydehejs. Og så vores talents, hvor vi havde science. Og så har vi åbenbart også et skilltræ.
One-handed heavy weapon, one-handed blades, firearms. Okay, så gør de mere skade herhenne. Det er fint nok, vi lige sidder og læser det også. Og det er fint nok, som så billedet ligesom sådan lidt nøglehul eller sådan noget. Der kommer, okay, så her der var det skade, og så kommer der ekstra stun. Og allows you to, okay, hvad betyder de derop? De koster, okay, eller weapon switch, okay. Hvad har vi herover? Det her, det er så det der stasis. Use to temporarily neutralize a strong weapon and give you time to implement the others. Not bad. Det kan godt være, at vi lige skulle overveje den også, ikke? Hvis vi nu kan låse nogen fast, eller sådan noget basic shadow messer. Altså skygge missiler. I don't know. Og så kan vi hernede, der kan vi få lov til at bære ringe. Og guilty, det var sådan noget med melee combat og strange. Okay, så der kan vi se, det er så mig. Melee rust. Old Rusted Saber. Shots, regular pistol, defense, armor, general heavy. Vi har ikke noget healing, der kommer løbende. Vi har lidt magigenerering. Okay, så vi er også lidt magisk. Vi har 500 liv, 500 magic, og vi har 0 experience points. Vores teknik, den er en halv stjerne. Awesome. Vi har et relations level med Congregation Merchant på Nice, Bridge Alliance og alle de andre, de kan ikke lide os. Okay, super fint. Det gør det mega lækkert at skue ud i verden. Der har vi været. Old Rusty Saber. Den lyser flammer og alt muligt af. Den tror jeg godt, vi vil have i stedet for. Rifle with bow and... Fysisk damage, armor damage. Den gør mere armor damage end pistolen, og det tror jeg måske vil være smartest. Hvad har vi så ellers? Så har vi... par bukser, eller par sko, boots with leaded heel, ja, dem tager vi, og lidt mere armor i dem, og handskerne er goldsmith gloves craftsmanship plus 1, okay, dem tager vi også på, torso traveling, forne, og loot chance plus 25, og noget mere, Nå, vi kan ikke få nogen kappe på. Small poison resistance plus. Vi har ikke nogen hat. Okay. Og hvad er den næste så? Og det er her, hvor vi er. Okay, super fint. Det var den der, vi var ved at kigge på. Så har vi den der, hvad er det? Så er der quests, og så er der sidequests, og så er der missioner. Nå, vi skal gå op og sige farvel til vores mor. Så gør vi det. San Mateo, Sigmet og New Serene Harbor. Det er nok den ø, der vi skal sejle over til. Og så er der Mr. Desatte, Mr. og Coingard og Kurt. Super fint. Nå, så fik vi lige klædt os ud, og vi har fået testet de første basic skills og sådan nogle ting. Så jeg håber naturligvis, at I er med på, at det er det her, vi skal i gang med at lege med. Indtil videre, så bliver det nok det her, der kommer til at være en lille smule
på min kanal frem til. Jeg skal finde ud af, hvordan jeg får fikset det med hensyn til Farming Simulator og sådan nogle ting især. Fordi det er ikke kun Farming Simulator, der er noget galt med. Det er også mit redigeringsprogram og alt muligt andet. Og YouTubes redigeringsprogram er ikke verdens bedste redigeringsprogram. Så jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg klipper og klister i mine videoer. Så det kan godt være, der kommer timelapse og alt sådan nogle andre ting og sager. Men det her, det tænker jeg, det kunne godt være et rigtig god start til noget nyt her på Carsten Karma. Og så kommer vi til at udnytte Xboxen i stedet for. Og der har jeg op til flere spil, som ligger klar til, at vi kan lege med den. Og det håber jeg naturligvis, at I er rigtig hjertelig, eller I er rigtig hjertelig værdig, synes, at det kunne være mega fedt. Men under omstændigheder, så vil jeg sige, jeg tror, vi stopper det her afsnit her i dag, og så håber jeg naturligvis, at I synes så meget om det, at I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvorpå der står abonner på. Og når jeg trykker på den lille røde knap, hvor der står abonner på, så kommer der sådan et lille klokkesymbol op. Den skal I huske at trykke på, så er I nemlig sikker på, at I får de næste afsnit her fra min side af. Og så håber jeg naturligvis, at I har nydt det så meget, så I kunne få lyst til at trykke på den der lille thumbs up, der viser, at I synes, det var mega fedt. Og hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med det. Og hvis jeg har en forklaring på, hvorfor det er, at min computer der går i hvid skærm, når at jeg alt tapper mellem mine programmer, så er I rigtig hjertelig velkommen til at smide den også, fordi det vil i hvert fald hjælpe gevaldigt i forhold til nogle af alle de andre detaljer, som jeg har. Jeg har været ved at snakke med nogle andre, og jeg er mega bange for, at det er noget driver-system eller noget core-system, som der er CPU-hej, som der er enten ved at brænde af, eller sådan noget i den stil, og det håber jeg virkelig, virkelig ikke. Men indtil næste gang, kan I passe rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Carsten Karma. Vi ses meget mere Creed Fall.